Hej igen. Det er så min lille trilogi her om at håndtere den del af sig selv, som man ikke er vild med, fordi den ikke får gjort ting, eller sagt ting, eller levet op til forventninger, man har til den. Den der, som jo så er, hey, det er en selv. Og den her video, den hedder Det perfekte ved det uperfekte, fordi at det der med, at man synes, man skal gøre alting, eller burde have kunnet alting fra starten af, det er også en devaluering af hele den sandhed, der er i, at livet er en lang læring, og det er en proces, det her på planeten Jorden. Liv efter liv efter liv lærer vi evolutionen. Altså, vi lærer at være mennesker, og det er en udvikling. Og det er ligesom en stafet, vi overtager generation efter generation. Og det var ikke meningen, at vi skulle kunne det hele fra starten af. Fordi en del af projektet her på den her planet, det er altså at blive dygtig til det, vi gør. Og hvordan bliver man dygtig til noget? Det er jo ikke sådan, at man bare er født til altså, at være dygtig til alt. Det, som jeg synes, der var spændende i dag, det var at kigge på det der med, når man gør noget, som man har en forestilling om, har et bestemt resultat. Når så det, man gør, får et anderledes resultat, end det, man havde forestillet sig, kan man så tillade sig selv at kigge på, om det resultat, der så kom ud af det, man gjorde, var bedre, end det, man havde forestillet sig. Bare fordi det var anderledes, er det jo ikke sikkert, at det ikke er godt nok. Bare fordi det ikke har det udseende eller den effekt, man forestillede sig var den gode, tør man så faktisk alligevel gå i det perspektiv og sige, det der driver mig til at gøre, til at udføre den her handling, tør at stole på den, det er den motiverende energi. Fordi når man føler sig drevet til at gøre noget, så er det jo tit, man har den menneskelige del af sig selv, der siger, at det føler jeg mig drevet til at gøre, fordi jeg kan se, hvad det vil medføre. Hvor sejt, så gør jeg det, fordi så er jeg totalt med intention med det. Men at turde at holde intentionen åben, og stole på, at den energi, man agerer ud fra, er nok i sig selv, og at derfor kan man faktisk aldrig regne med, at det er nødvendigt at have et bestemt resultat, eller overhovedet om resultatet opstår lige der, hvor man forestiller sig, at det skulle være. Hvad hvis det udbliver? Hvad hvis det ikke bliver færdigt, det der man er i gang med? Er det så fordi, det ikke er godt nok, det man gjorde, eller er der en eller anden drivkraft inde bag ved ens motivationsenergi, som nogle gange ved bedre end ens fantasi? Tør vi mennesker stole mere og mere på, at når vi får et intuitivt indfald om at gøre noget, eller vi føler os inspireret til at gøre noget, til at kreere noget, til at skabe noget, tør vi så stole på, at den energi er sand? Fordi at fakt er jo, at hvis man altid var sådan en, der kun gjorde noget for at se et bestemt resultat, som ville så gøre en glad, altså skaber noget for at se resultatet være skabt. Det er selvfølgelig tilfredsstillende, men det tilfredsstillende er ikke, at man kunne gøre det. Det er faktisk ego. I en eller anden grad. I hvert fald et begrænset, måske ikke ego, men det er i hvert fald et begrænset glæde, fordi man vil faktisk gerne have, at den handling, man udfører, har et resultat, som virkelig går bredt. Og det potentialet ved mennesket, det er, at det kan ikke altid se ud over sin egen næse og forstå, at nogle af de handlinger, som bliver inspireret inden fra en selv, de kan have nogle bagvedliggende, mere fornuftige vejvisninger til en, læringsprocessen i at gøre noget og forstå noget og lære noget af det, man har i gang, at også kan være en del af noget af det, der var det vigtige resultat. Og at nogle gange det uperfekte i, at noget ikke bliver færdigt, eller at noget fejler første gang, og så gør man det igen. Altså, man skal ikke gøre sig til herre over at forstå, at kunne dømme sig selv.
godt eller skidt. Det kan man ikke. Og vi har ikke begreb om størrelsen, dimensionen af det at leve det her liv. At vi er nødt til at give lov til at stole på motiverende livsenergi inden i os. Har styr på, hvad vi bliver inspireret til at gøre. Vi har til formål og opgave at holde os afklaret omkring, hvorvidt vi bliver drevet af et behov fra vores intuition og vores sjæl, og vi kan se og føle, okay, det her det føles godt, det her behov, jeg skaber noget ud fra, eller jeg handler og agerer ud fra, eller hvornår det kommer fra en absolut egoistisk intention, eller til det der hurtigt fix, altså hvor jeg føler mig inspireret til at spise et kilo med stor mix. Det er måske ikke det, man skal lytte efter, men at lære at kende, hvad er følelsen af, når det er sandt, også selvom det ikke lige umiddelbart giver mening, eller når man får lyst til det.